så skal alle gå med deres streng og deres tøj over på den anden side, hvor man skal have prøvet det rigtige, eller den største passer. Og så skal man have tryk på, det gør det samme, hvor der står Danmarksmester eller andet. Skal vi ikke i bad? Det gør vi bagefter. Jeg skal have en øl. Det forventer jeg, at forældrene giver mig. Ja, for det vil jeg godt. Jeg høre, drenge. For 4 år siden, der kom jeg ned i hallen til Jan Hylgaard. Og i forsommeren. Og så jeg kunne godt tænke mig at træne næste år, for mine drenge skal til at spille håndbold næste år. Og det var det meget, jeg synes, det var en rigtig god idé. Og så året efter, så fik vi så samlet nogen. Og de drenge, mange af jer, der er her nu, de startede allerede dengang sammen med mig. Der kom et par stykker til. 3-4 stykker eller 3 stykker er kommet til senere. Men dengang, efter første år, der kan jeg huske, der kørte jeg med Jeppe og Mikkel i bilen. Og der sagde jeg til Jeppe og Mikkel, er I med på, at vi skal være Danmarksmester om 4 år? Det har jeg sagt til jer. Jeg kan ikke huske det. Det kan være, Jeppe kan huske det. Ja. Og jeg troede på det. Og jeg troede på det hele vejen. Vi har trænet meget. Vi har trænet meget. Men det har betalt sig, at vi har trænet meget. Kraftigt har haft det sjovt. Og vi har vundet. Vi er ubesejret U10-hold. Vi har spillet alle kampe, vi har spillet fra maj sidste år. April sidste år, indtil vi er her nu. Vi har ikke tabt et eneste kamp. Og vi har mødt alt med alle. Nå jo, det var dem vi slog dengang der i forsommeren. Så det må vi også slå. Prøv at vi har slået dem alle sammen, og det er bare fedt. Vi er de bedste, drenge. I er de bedste danske håndboldhold i U10 herhjemme. Nej. Yes. Man bliver kun god til at vinde ved at vinde. Og det har vi jo vist. Vi må godt råbe igen, må vi ikke? Jo, råbe igen. Nej, men jeg kan ikke åbne, så kan jeg ikke drikke. Jeg ved ikke, nu skal vi bare klare de trøjer der, og jeg skal lige have en øl, og vi skal... Ja, så skal vi jo bade, og så praktisk kaptajnen og Lars, vi går det bagefter, med at komme hjem og...